Ha, så troede I, I ville blive fri for mig, var? Nej, det kan I bare ikke. Søde venner, jeg vil ønske jer alt muligt held og lykke i aften. Jeg er jo ked af, at jeg ikke kan være der, men jeg sidder i Sønderborg sammen med 8. M1 og 8. M2 og har vundet en lejrskoletur med dem. Så I må nøjes med den her. Jeg håber, I får en rigtig god aften sammen med jeres forældre. Husk det er sådan en af de her dage, som man nok skal have i sin erindring. Nemlig det her med, når der er et kapitel, som slutter. Og folkeskolen, den er slut for jer, og nu bliver I så spredt for alle vinde. Så derfor så vil jeg have lov til at sige mange tak for alle de gode år, vi har haft sammen. I er faktisk den klasse, jeg har haft længst. Og derfor så er I jo også et eller andet sted efterhånden, som tiden er gået, krøget ind under huden på mig. Også Mads. Nej, men det har været super dejligt, og nogle rigtig gode år, og jeg har været rigtig, rigtig glad for at have jer. Og så sluttede vi jo af sidste uge med et ret godt resultat, og som jeg er rigtig glad for. Så alt i alt, så er det jo bare 10-4 gummiand. Men igen, have nu en rigtig, rigtig god aften. Hyg jer sammen med jeres forældre og sammen med lærerne, og så glæder jeg mig til at møde nogle af jer en gang imellem og høre, hvordan det går med jer. Ha' det nu godt. Hej.